Da-da-da-dam. Da-da-da-dam. Vi præsenterer Røvhul og Spidser. Godmorgen, Røvhul. Godmorgen, Spidser. Er du frisk på mission? Selvfølgelig er det, Røvhul. Så lad os kigge, om der er noget interessant. Ser du noget med... Gør du, Røvhul? Jo, prøv det her. Jagten på den forsvundne rosin, så den Røvhul. Ja, så lad os høre, jeg tænkte på en plan. Vi leder efter rosinen. Er du med? Sig mig, så er der Spidser på min bil. Nej, selvfølgelig er jeg der med. Så lad os indlede jagten på. Den forsvundne rosin. I morgen kl. 14.05. Jeg får at vide, at politiet er på den her mark. Et eller andet sted. Nu skal vi bare finde den. Det står man ned efter en rosin på en mark. Ja, temmelig svært. Men vi skal nok klare det. For superdetektiverne, Røvhul og Spidser. Det er noget, vi fik ikke, Spidser. Ja. Så du, Røvhul? Ja. Der er et andet sted. Ja. Kom, Røvhul. Vi er ude at finde en rosin. Vi er ude at finde en rosin. Rosinen, den er væk. Jeg er bange for, at vi aldrig finder den rosin. Ved du hvad, Røvhul? Jeg tror, du har ret. Hvad gør vi nu? Ved jeg ikke. Ja, fint. Jeg har det! Hvad er der? Vi sætter pølsehunden ind. Perfekt idé. Ready, set, go! Vi sætter pølsehunden ind. Han er top-tunet. Personligt. Til at finde rosiner. Det ser ud som om, at jeg er på sporet noget. Jeg tror, du har ret, Røvhul. Han trækker. Den laver. Har det godt, lille rosin. Jeg hader losgoddag. Eneste mangler nu er at bringe rosinen. Tryk jer til en tjek. Okay, her er planen. Du går langsomt derhen af, mens jeg dækker rosinen, så der ikke sker noget med den. Okay, Røvhul. Godt. Nu. Han får rosinen. Ja, Røvhul. Og vi åbner låget. Og det er rosinen. Ha' et godt liv.